Hej, jeg hedder Henrik Berg. Jeg er 4-års osteopatstuderende ved Aarhus Osteopati i Vejle afdelingen. Og i dag skal vi snakke om hjernerystelser. Hjernerystelser, det kan komme i forskellige niveauer, hvor man kan have meget lette symptomer, hvor man måske kun kan have let hovedpine eller let nakkespændinger. Og så kan de så ellers øges opad. Når vi her ved Aarhus Osteopati behandler folk med hjernerystelser, så kigger vi på det hele. Særligt omkring hjernerystelser, så er der nogle hinder inde omkring kraniet, som kan spænde meget kraftigt til. Derfor så, når vi behandler det, så arbejder vi gerne primært ind omkring kraniet og får løsnet op omkring hinderne, omkring måske det sted, hvor der har været et slag, for at øge blodcirkulationen og for at løsne op i det bindevæv hernede. Og dertil så arbejder vi også med de organer, der muligvis kan være nogle problemer med i brysthulen eller nede i mavehulen. Hvis man har meget slemme tilfælde, så kan folk sjældent fungere nede i fakta og handle ind, og derfor så kan osteopatien være med til at sørge for at bringe folk tilbage til deres daglige liv, som de nogle gange levede før den her skade den kom. Så hvis du har haft eller har hjernerystelse og stadigvæk døjer med nogle problemstillinger, som du ikke kan komme videre med der, hvor du er lige nu, så kan du altid tage kontakt til en af vores afdelinger her ved Aarhus Osteopati, eventuelt få en gratis konsultation eller få en behandlingsplan med det samme med, hvor vi simpelthen går igennem det hele for at hjælpe dig bedst muligt.